Jeg er bange for at blive forladt. Men heldigvis er der nogen, som gør mig tryg. Og det er de ældre mænd. I ved, de mænd, som spiser godt, der har fået farmave. Mænd, der har hus og hund, en ekskone og en lille køkkenhave. De mænd, der er færdige med baby og lorteblæer. Mænd, der har fået børn og ikke vil have flere. Mænd, der er blevet gift og skilt. Mænd med store dele børn på skift. Der er bare noget ved dem. De ældre mænd, som gør mig tryg. Dem, der støvsuger. De mænd, der går ud i haven og lurer. Mænd med midtvejskrise, der begynder at gå på jagt. Mænd, der for børnenes skyld klæder sig ud i en julemandsdragt, når det er juleaften. Mænd med en Weber-grill, smag for karrysild. Mænd, der insisterer på at skære mørbraden ud med deres global kniv. Mænd, der drømmer om at være en ægte silverfox. Sådan en, der bestiller whisky on the rocks. Mænd, der kører mountainbike. Mænd, der giver et like til alle opslag på Facebook og skriver en kommentar, eller så slap dog af, vi har da ligestilling. Dem, der elsker højt belagt smørbrød og kan holde mere end to støde mænd med 45 år på bagen, mænd, der ikke har plads til flere lys på fødselsdagskagen. Ja, jeg vil have de ældre mænd. Jeg vil have dem med boomerhumor. Dem, der arbejder fra 8 til 4. Mænd, der går efter unge piger for selv at føle sig unge igen. Mænd, der har masser af livserfaring og en stor pensionsopsparing. Ja, mænd med økonomisk sikkerhed. Mænd, der bruger emojis i en besked, så man rent faktisk ved, hvad de føler. Mænd, der taber deres hår. Mænd, der knirker, når de går. Mænd med sammenvoksede frontallapper. Mænd, der ejer piskeris og grydelapper. Mænd, der må knibe øjnene sammen for at kunne læse, fordi de ikke kan se skriftstørrelse 12 uden briller på deres næse. Mænd med ondt i ryggen. Mænd, der har en begyndende trykken for brystet. Ja, dem, der er begyndt at ryste som et æsbeløv. Mænd med patina og støv. Mænd med inkontinens og begyndende demens. Det er mænd, jeg kan lide. For jeg er så bange for at blive forladt. Så bange for at ligge alene hver eneste nat. Men heldigvis gør ældre mænd mig trygge. For ældre mænd er mænd, man kan kontrollere og manipulere. De mænd, der køber en motorcykel og en stor Audi for at få døden lidt på afstand. Det er sådan en mand, jeg gerne vil have. En, der er helt gammel og desperat. Helt ukritisk og parat til at tage imod hvem som helst under 25, der har et ungdommeligt sind, glat hud, stramt maveskin. Det er sådan, jeg godt kan lide at forestille mig, at de ældre mænd er. Jeg kan lide ideen om, at de er forudsigelighed, et sikkert sted, at de er tryghed. Nogen, man måske kan regne med. Tak.